Hej, det er Sune Rose Wagner her. Jeg sidder her sammen med TC Electronic og laver toneprint i dag. Og det første toneprint, jeg har lavet, er inspireret af en 80'er film med Sean Penn, som hedder Bad Boys. Så det har jeg så valgt at kalde den her specifikke toneprint. Og lad os prøve en gang at høre, hvordan den lyder.